Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit herinde fra Minecraft Fængselshotellet, a.k.a. Prison, a.k.a. Fængsel, a.k.a. Jail, a.k.a. Ja, Prison. Et nyt afsnit af min Prison-serie, lad os holde os til det. og som I kan se på mine penge, så har vi 50.000, eller vi har faktisk 54.000, og vi kan faktisk høste vores farm igen, men det er faktisk ikke rigtig nødvendigt. Tænker jeg. Jeg ved ikke om I har set Triernes video, som kom op i går, men der rankede de altså op, og jeg tænker altså også, at vi kan ranke op nu. Jeg kom jo lidt senere i gang end dem, fordi jeg var jo i Florida, så jeg kom lidt senere i gang, men nu har vi altså også 54.000. Dem her, eller jeg vil lige fortælle historien først. Jeg har været hjemme hos min far de sidste 3 dage, så jeg har ikke rigtig været på min stationær, så jeg tror, at de her, de er fyldt op. Men jeg er faktisk ikke sikker. Skal vi lige prøve at tage den nederste? Ja, den er i hvert fald fyldt op. Og der er 7 diamanter, wow. Okay, jeg tager altså bare det, som vi kan bruge til noget, fordi der er rigtig, rigtig mange ting, som vi ikke kan bruge, desværre. Alt det her, toolsene, alt armoret, vi kan ikke bruge det til noget, desværre. Det er kun det her ting, som vi kan bruge til noget. Okay, der er nogle, ja, den er også fyldt op, i hvert fald. Den der, den er også meget nice. Diamondsvær, lækkert. Hvad har vi ellers? Vi har ikke så meget andet, som vi lige kan bruge. Okay, og der er også en diamond. Vi er allerede på 10 diamonds. Hold det op. Hold det op. Okay, skal vi prøve at tage et kig i den sidste? Jeg tror, den er fyldt op. Ja, ja, det er den. Okay, så der er 5 brød mere her. Der er noget wheat. Det var vist det, som vi lige kunne se. Så skal vi lige prøve at se, om alle hoppersne de også er fyldt op. Fordi det kunne være ret sindssygt, hvis de var det. Jeg tvivler dog lidt. Okay, vi kan lige hurtigt. Vi har eller ikke diamond, vi har iron armor på. Så vi kan lige hurtigt ud. Ja, okay, hun nakker også. Ikke? Ja, den fylder op. Den er også fyldt op. Hvad sker der? Hvad sker der, mand? Alle hoppersne. Altså, der kører hoppers hele vejen herover. Hele vejen rundt. Det er jo alle hoppersne, der er fyldt. Det er ret mange. Men i hvert fald, så kan vi lige hurtigt fyre det her herind. Og vi kan fyre det her herind. Og det her herind. Vi har faktisk ikke brug for alt det her, fordi vi skal til at rank op. Så ja. Men lige inden jeg ranker op, så vil jeg vise jer en ting. Og det er nok en ting, som dem der har set med på mine streams, de nok ved. Men dem som der ikke har set med på mine streams, dem der bare følger med på YouTube, de ved det ikke. Og det er et hemmeligt rum, jeg har herinde. Jeg vil give jer lidt tid til at lede efter det. Så altså, vi prøver lige at kigge lidt rundt omkring. Nogle steder, om der kunne være nogle hemmelige rum. Ja. Det er meget, meget, meget svært at og se, hvor der lige kunne gemme sig sådan et. Men der er altså et hemmeligt rum. Og spørgsmålet er bare lige, hvor det er henne. Det er ikke herinde bag stierne, vel? Nej, nej. Det kan ikke være bag malerierne, kan det? Kan det det? Nej. Der er ikke noget der i hvert fald. Noget herinde? Nope. Ikke det rigtigt. Så hvor kan det vundet være? Heller ikke der. Nej. Kan det være, hvis man hopper ned i den døde plante? Nej, heller ikke det. Så hvor må det er? Ja, det er lige her. Lige herinde. Der har jeg et lille hemmeligt rum med 2 kister. Og hvad er der mon i de kister? Ikke en skid. Så ja, det er egentlig ikke det store her. Nej, jo, vi har det her. Altså, det er egentlig ikke rigtig noget, som jeg rigtig vil gemme. Men det er bare nogle kister, som jeg lige havde sat op for sjov. Men ja, vi har ikke rigtig haft noget at gemme derinde, så der har ikke rigtig været nogen grund til at vise det frem på en video. Så ja, lad os lige smide det her herind. Sådan der. Og så tror jeg, at vi er klar til at ranke op. Skal vi lige lave noget hype i chatten? Vi skal i hvert fald lige gøre chatten lidt større, når vi ranker op. Det vil jeg gerne lige. Hvordan er det med chat settings, of course? Selvfølgelig er det det. Okay. Lad os se. Vi gør den sådan her. Og så kan vi sige, den er på 100, ikke? Okay, den må gerne forblive på, lad os bare have den på 150, det tror jeg er fint. Sådan der. Og så bredde, det må gerne være helt op. Super. Så prøver vi at rank op. Er I klar? Jeg er klar. Og jeg har allerede en celle klar deroppe. Sådan der. Jeg har nemlig bygget en celle på mine streams, hvor jeg har arbejdet lidt på en celle. Så der skulle meget gerne stå en klar til os deroppe. Er det i spawn, man skal gøre det? Det tror jeg ikke engang. Jeg tror bare, man kan gøre det, som det passer en egentlig. Men nu prøver vi at skrive... nu står vi i hvert fald i spawn. Så har vi det her. Og så skriver vi slash. Okay, jeg synes faktisk, chatten er utrolig stor.
Det er måske lige overkanten det her. Scale 70. Så siger vi rank up. Okay. Så. Det. Ja, prøv lige at se alle dem der chatten. Holy shit. What, der er mange. Wow. Damn. Okay, så så vi har faktisk ikke særlig mange. Okay, jeg har alle mine ting på mig. Jeg har ikke min svær, men jeg har mit diamond gear. Fair nok. Det er så i orden. Og så har jeg måske fået dem her. Okay, jeg tror vi skruer lidt ned for den her igen. Chat settings, den her, den var på hvad? Den var... Okay, lad os bare have den der. Og så scale, den var på 50, var den, ikke? Det tror jeg. Meow. Jeg har også et kæledyr faktisk. Skal vi lige prøve, hvor er mit kæledyr? Okay, hvad er det? Pet. Pet help. Hvordan gør jeg det her? Okay, pet. Hvordan gør jeg? Nå, så skal jeg skrive navnet. Okay, lad os sige pet gris. Skal man så sige pet pig? Jeg forstår det ikke helt. Nå, det må jeg lige have snakket med trierne lidt om. Men i hvert fald, hvor mange penge har vi? Vi har $250. Okay. Og det koster 100... Nej, hvad koster det? 1.500.000? 1.489.005. Okay, men det må være fordi, at jeg har de her ranks, som jeg har. Og dem kan vi... jeg tænker, vi løber op til vores selv først i hvert fald. Og så... ja, I må meget gerne lade mig være lige nu. Nu skal jeg lige over til min celle. Men i hvert fald, så har vi de her kits, som vi kan bruge. Og dem tænker jeg, vi skal bruge for at få lidt startergear. Okay, nu har jeg lige glemt, hvor jeg har cellen henne. Det her er triernes celle. Vi kan lige hurtigt løbe herind først. Okay, trierne har celle herinde. Hyggeligt. Rigtig hyggeligt. Har de nogle ting? Det ser ikke sådan ud. Kan vi starte med lige... Vi tager lige hurtigt en pickaxe. Så kan de få den der i bytte. Okay, nej, det kan de ikke. Den er fyldt, eller hvad? Den er simpelthen fyldt. Gider du godt at gå? What? Okay, jeg forstår ikke det her. Han kan blive derinde. Farvel! Okay, vi skal altså også have noget mad. Men jeg forstår bare ikke, hvordan kunne han løbe ind i cellen? Har de ikke protected det? Det må jeg lige have snakket med dem om. Hmm. Den her, den skulle i hvert fald stå klar til mig. Det kan jeg også se, den gør. Og det skulle meget gerne virke. Jeg har også, jeg har fået bygget den på en stream, som jeg sagde tidligere. Og der er ikke nogen, der følger efter os. Godt. Donate items til Judix Gaming. Det her er sat op, så man kan donere til mig her. Åh nej, nu kommer ham der. Jeg løber ind. Bum bum. Se, hvor flot jeg har indrettet den. Det her, det er min celle i B. Og jeg tænker lige, vi skal tage en lille rundvisning. Så her... Det er nogle kister, jeg skal have fjernet. Det var for tidligere. Men i hvert fald, der er i hvert fald ikke noget inde i. Hoppersne til donation. De kører hele vejen under, ligesom tidligere. Og de kører hele vejen herover. Da-dam. Og det her, det er mine kister. Her, der har vi en skraldespand. Min kister ser sådan her ud. Der er item frames på, og så videre. Så det er jo lækkert. Vi har en lille stue med en sofa og et glasbord. Og så en fin lille bogreol, som man kan kravle op af, hvis man lige keder sig lidt. Og så kan man gemme sig herop. Og så kan man stå her. Og så lige kommer nogen løbende sådan, njavn, jeg vil læse en bog. Bam, bam, bam. Så sætter de sig der, og så siger vi, Allahu Akbar, og snakker vi. Så. Okay, den plan skal vi lige overveje. Genoverveje, tror jeg. Men i hvert fald, så er det rigtig, rigtig hyggeligt. Og vi har ovne. Som sagt har vi et donationssystem. Det kigger vi på lige om lidt. Jeg ved ikke, om der er kommet noget endnu. Men hvis der lige er kommet noget mad, så kunne vi meget godt bruge det. Eller vi har i hvert fald brug for noget mad. Så meget kan jeg sige. Vi har en farm heroppe. En kæmpe farm. Men det har vi også brug for, når vi skal tjene så mange penge for at komme helt op i A. Men i hvert fald, en kæmpe farm. Det er lækkert. Det er rigtig lækkert. Så, så ja. Der er i hvert fald masser af farm. Og så har jeg et vindue ud til hotellet. Er det ikke lækkert? Der er bare et vindue. Det er rigtig dejligt. Det havde trierne også, da vi var i C. Men ja, jeg har et vindue her. Og så lad os lige prøve at løbe herned og kigge. Er der kommet noget? Wow. Wow. Okay. Wow. Velkommen til B. Ja tak, det må man nok sige. Wow. Og åkander, hvor har de dem for? Nå, man kan jo fiske heroppe. Ej, hvor lækkert. Der er med svært. Det vil jeg meget gerne have. Det går designeren. Cool. Vi har i hvert fald et weed til at starte ud på. Til Dyrnex for Kasper P. Ej, var der mange ting. Er der nogen andre ting? Til Dyrnex for Super Butt. Et træsvær. Lækkert. Yes. Ej, der var noget mad.
Det vil vi gerne have. Er der nogle andre ting, der er renamed? Jeg synes, det er meget sjovt at se dem her. Der er noget velkommen til B. Dem har vi kigget på. Så Dyrnix for Cash Pep. Okay. Det er også for ham. En diamant for ham. Og en anvil. Det er velkommen til B. Velkommen til B. Velkommen til B. Noget andet, der hedder noget mærkeligt. Ikke lige den her. Ej, hvor nice. Hvad med hernede? Der er også en diamond. Nogle ting, der hedder noget sejt. Uha. Dyrnix fra Mathias. Woo, caps lock. Damn, en diamond. Lækkert. Og er der andet, som lige har nogle sjove navne, som lige er værd at kigge efter? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Sådan noget melon deroppe. Lækkert. Ej, hvor cool. Så har vi da lidt at sortere i til at starte ud med. Og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det nu, men jeg er lidt af en sorteringsfreak. Jeg kan godt lide at sortere. Det lagde I nok mærke til i min gamle videoer, hvor jeg hele tiden står og sorterer kister. Kan vi ikke lige tage en økse? Fordi jeg vil meget gerne have fjernet dem her. Ja, du skal blive udenfor. Dem her fjerner vi. Sådan der. Så kan vi lige, hvis vi nu lige smider dem ned i den her. Ikke den der, hernede i. Sådan der, så kan vi sortere dem lidt senere. Men i hvert fald, vi er kommet op i B. Og det er rigtig nice. Så ja, nu tænker jeg, at vi skal ned og prøve lykken ned i gamblingstationen, casinoet. Så jeg tænker, vi løber derned, og så skal vi nok også over og prøve at fiske lidt. Og der er en anden mission. I kan nok huske ham bogorm, eller hvad det var nu, fra C. Men herop i B, der skulle vist være en anden mission, som man kan prøve at tage. Så den tænker jeg, den skal vi prøve. Men allerførst skal vi ned og gamble. Så det gør vi. Nu er vi kommet herned. Oj. Får jeg dem? Nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg har i hvert fald taget de her kits her. Og vi har en masse ting. Det er dejligt. Til at starte ud med, vi har nogle diamonds, vi har noget iron, vi har nogle tools, et sværd, to økser, en masse mad, noget læder. Det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Så jeg tænker, at vi skal prøve at se, om vi kan få nogle flere nice ting fra det her. Så ja, lad os bare starte ud med guld. Jeg synes, det er mærkeligt, der står guld over den der, men der står ikke noget over dem her. Det må vel være en fejl. Men i hvert fald, første ting, cobblestone. Det er altid dejligt at starte ud med. Næste ting, jord. Det er endnu bedre. Ej, hvor går det godt. Noget iron, det kan vi faktisk godt bruge. Jeg vil rigtig gerne, for det her, der kan man kun få iron og kul, som er det, sådan, det gode. Så vi fik to iron, det er meget godt, ud af 6 nøgler. Så her, der vil vi rigtig gerne have nogle diamonds. Det vil vi. En masse diamonds, det kunne være, okay, der var to. Der var faktisk to. Det var jo lækkert nok. Uha. Nå ja, vi skal herover. Okay. Her der kan vi også godt få 4 diamonds. Det er dobbelt op på hvad man kunne få over et diamant. Så jeg håber selvfølgelig på. Nu. Jeg ved ikke lige hvad der sker. Okay, kom nu med en diamond. Bare en. Sidste. Ej, what? Vi fik de 3 mere. GG. Tusind tak, Magnus. Okay. Nu må vi da få nogle diamonds. Bare for en af dem her det mindste. Ikke endnu i hvert fald. Dirt. Okay, den sidste. Giv mig lige nogle diamonds. Kom nu. Please. Øj, der fik vi de 4 diamonds. Lækkert. Men ja, jeg tænker, at vi løber tilbage til cellen med de her ting her først. Inden vi... Øj, tusind tak. Men i hvert fald, vi løber lige tilbage til cellen. Så det vi gør, det er, at vi skal slash spawn. Fordi så ryster vi lige dem her af os. Og så løber vi herover. Og så kan vi hurtigt komme op til cellen, fordi så ved de ikke, hvor vi blev af. Og nu har vi rystet med os. Super. Det er altid en god ting lige at gøre. Det er bare at skrive slash spawn. Nu bliver jeg bange. Vi må over i den anden side. Eller så kunne man lige lave en elevator inde ved Emil og Mikkel. Det kunne da være hyggeligt nok. Bare lige have en elevator igennem vores huse. Men ja, indtil da, så må vi i hvert fald nøjes med lige at løbe rundt og nakke dem her. Okay, det var ham, der gav os ting. Hov. Det var ham, der gav os ting. Det er lækkert nok. Og hvad med ham her? Han er ikke en, der har tænkt dig så at nakke mig, vel? Men det har de der. Ja, de har. Oh god. Den der vej kan vi ikke løbe rundt. Oh nej. Au. Vi løber lige tilbage til spawn. Det her, det er ikke ufarligt, mine damer og herrer. Det jeg skal til at udføre her, det er spørgsmål om liv eller død. Og de følger stadig efter mig. Det er super. Fordi så kan vi nemlig undgå at blive nakket her, hvis vi lige hurtigt laver træk der.
Super. Okay, ham der, han kommer tilbage. Ham kan vi lige flække. Ham der, han er lige hængende på os. Så hvis vi lige hurtigt laver et trick her. Ui. Åh, nej. Åh, kom nu. Nej, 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 nej. Nej. Åh, kom nu. Nej. Ah! Jeg kan ikke sprint. Jeg er så død. Ah! Nej. Var det træls? Ew. Ew. Ew, bæv. Nå, vi må starte forfra, så vi kan altså ikke bruge vores kits. Vi kan ikke få nogen af de gode ting, desværre. Så vi må lige starte forfra. Vi har også en masse ting for donationen, eller for donationshopperen. Så vi må lige starte forfra med alle vores ting. Sådan er det jo i fængslet, så mister man ting. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Vi havde en masse gode ting, og vi skulle lige til at starte rigtig godt ud. Men nu mistede vi dem. Sådan er det jo. Så må vi bare lige... Så må vi leve på det her, vi har her. Har vi egentlig ikke noget mad? Har vi noget mere mad? Vi vil gerne have noget mere steak. Noget mere steak. Vi havde lidt der. Okay. Så langt, så godt. Og så havde vi nogle diamanter. Vi havde noget diamond gear også. Okay, det er ikke så hårdt, som jeg lige gik og troede. Jeg havde lige glemt, at vi havde alt det her. Så vi har faktisk... Vi kunne også lige tage den der med os. Vi havde noget mere steak. Okay, jeg får sorteret alt det her, fordi der er rigtig, rigtig meget. Og så vender jeg tilbage lige om lidt, tænker jeg, når vi har sorteret. Så ja, det er planen. Så har jeg fået sorteret det hele, og der er altså ikke mere nede i dem her. De er fuldstændig tomme. Det tog faktisk ikke så lang tid, som jeg havde troet, men i hvert fald, så er de her nu sorteret rundt. Og I kan se, armor, det er jo lækkert. Masser af armor til at starte ud på. Vi har nogle svær, nogle er bedre end andre, men vi har i hvert fald nogle svær. Så har vi en masse pickaxes, vi har en masse økser, okay, vi har ikke så mange, men vi har økser i hvert fald også. Vi har en lille smule træ, og vi har noget cobblestone. Vi har nogle, det her, det er alle de gode ting. Der har vi lidt kul, vi har 13 kul, det er ikke så meget, men vi har lidt. Så har vi en masse lapis, vi har 3 diamonds, og 4 iron, og 1 emerald. Så det er jo rigtig lækkert. Og så har vi noget mad. Vi har 36 æbler, og så nogle meloner. Og så har vi noget fisk, som der er nogen, der har været så søde at fiske op, og så stege det, og så give det til mig. Så det er jo lækkert. Vi har alle mulige andre ting, som jeg ikke lige ved, hvor fanden vi kan lægge, så jeg har bare lagt dem i en kategori for sig selv. Hernede, det er bare random stuff. Så ja, jeg ved ikke lige, alt det her sukker her, det må vel være noget, man kan sælge på black market. Vi skal lige herover have undersøgt det. Jeg ved ikke, om vi gør det i den her episode eller den næste episode, om vi undersøger det, altså black market. Men vi skal i hvert fald lige hurtigt vide, hvor vi skal løbe hen og så videre. Her har vi noget læder. Vi har desværre ikke så meget. Vi har mistet alle vores ting for det her baghold, der er. De står stadig derude. Jeg tør altså ikke. De kommer bare, så kommer jeg så op i B, og så skal jeg over til min celle med alle mine ting, og så står der et baghold på 4 mennesker med iron gear og bare nakker mig. Det er da ikke nice. Men vi har lidt weed, lidt brød til at starte ud på, og så har vi nogle seeds. Og så har vi jo hele vores mark heroppe, så det er jo ikke noget problem. Vi har ikke noget ind i ovnene, vel? Nej, det har vi ikke. Okay. Men jeg er lidt bange for dem her. Det må jeg ændre om. Jeg er en lille smule bange, men sådan er det jo. Sådan er det jo at være i fængsel. Heldigvis er vi beskyttet herinde. Så ja, hvad synes I egentlig om cellen? Jeg har virkelig gjort mig umage på at gøre den pæn og fancy og nogle gode farver og så videre. Så gå ned i kommentaren og skriv, hvad I synes om den. Jeg har i hvert fald bygget den på en stream, og der var mange på streamen, der var rigtig tilfredse med, hvordan den så ud, og de synes, at den var rigtig pæn. Så det var jeg rigtig glad for. Det er rigtig dejligt. Og så er der selvfølgelig også farmen heroppe, som jeg også har bygget. Så ja, gå ned og skriv i kommentaren, hvad I synes om den. Jeg har i hvert fald... gjort mig umage med at bygge den pæn. Så jeg håber da i hvert fald, at I kan lide den. Men ja, vi skal ned og tjekke fiskedammen ud. Så jeg tænker lige hurtigt, at vi tager et lille klip, og så løber vi ned til fiskedammen. Det her, det er simpelthen parken. Og her, der kan man fiske. Surprise. Og man kan sælge sin fisk. Det her, det er kun for donators. Og man kan sælge dem for 10 fisk. Sælger man for 750. Og 10 af dem her sælger man for 1.500, og 10 af dem der sælger man for 3.000. Og de der, det er nogle dyre nogen. De er også rigtig svære at fange. Og så er der 10 name tags for 7.500. Så ja, det er meget sjovt. Lad mig lige se. Her der kan man købe en fiskestang, den koster 150. Jeg ved ikke lige, hvor smart det er, når man har 250, men jeg tænker da, vi skal prøve det. Og så se, hvor mange fisk vi kan fange på noget tid.
Så kan vi sætte tid på af, eller tid af til 5 minutter eller sådan noget. Hvad er det her for noget? Det er ham, hvor man kan tage missionen fra. Nu skal vi lige holde skrue lidt op på chatten, så vi kan se den. Okay, vi fik en fiskestang for en. Hvad står der? Lever fisk til Jens. Fuldført. Nå, det har jeg fuldført. Okay. Hvis jeg så skriver 1. Det ved jeg ikke. Har jeg allerede fuldført den? Nå, det er lidt træls. Cancelled. Okay, jeg forstår den ikke helt. Men i hvert fald, her der kan man fiske. Og det er rigtig nice. Det er rigtig, rigtig hyggeligt at stå og fiske. Bortset fra, når alle folk, de sværmer rundt om en. Gå nu væk. Gå nu væk. Jeg vil bare fiske i fred. Okay, vi må vente til, hvor der ikke er så mange på. Men i hvert fald, man kan fiske hernede. Det er lækkert. Jeg vil gerne have prøvet at tage den der mission der, men det virker ikke rigtigt. Skal vi lige prøve det over til minen? Ja, det er flot. Se, nu går vi herover. Og så løber vi bare herud. Så. Haha. Tricked. Donatorrum. Eller ikke donatorrum, er det det? Jo, donatorrum. Det er i hvert fald her, hvor man kan sælge ting som donator. Eller når man har en rank herinde. I hvert fald så kan man sælge cobblestone for 240, 32 af dem. Lækkert. Og noget dirt. Kan man grave dirt? Nå, det kan man. Ej, hvor nice. Men det her, det er i hvert fald mine. Så det er jo lækkert. Der skal jeg nok have tjent en masse monies. Men ja, man kan i hvert fald få jord dernede. Man kan også få emeralder, kan jeg se. Og iron. Okay. Okay. Og så er der ikke nogen træmine mere. Fair nok. Hvad er der ellers heroppe? Så er der jackpot. Og det var vist det. Nu løber vi lige hurtigt tilbage til spawn. Okay. Hvad kan vi sælge her? Vi kan sælge melon, stone og iron. Og hvad kan vi købe? Kan vi købe noget, som vi har brug for? Man kan faktisk købe diamonds. Det er lidt dyre, men ja, jeg ved ikke helt, om der er forskel. Det her, det er vel det normale. Det her, det er donator. Men det burde vel meget vel være det samme. Det er det også. Okay. Jeg tænker i hvert fald, at vi hopper tilbage til vores celle. Og så tror jeg, at den her episode, den er også er ved at være slut. Så vi skal lige hurtigt tilbage til cellen. Jeg gør lige chatten lidt mindre igen. Jeg skal ned på 50. Sådan der. Så vi løber tilbage til cellen, og så får vi afsluttet videoen. Så er vi kommet hjem igen, og vi sidder i vores dejlige sofa, som er lavet af træ. Rigtig behagelig, det må jeg nok sige. Og ja, vi skal til at afslutte videoen. Så ja, har vi noget, vi gerne vil sige? Jeg vil sige, det var lidt ærgerligt, at vi mistede vores ting til det her baghold, der var oppe i B. Men vi overlever vel nok. Vi må lige få samlet noget af det her brød sammen her, sådan så at vi kan tjene nogle penge. Der er i hvert fald en hel mark, der venter på at blive høstet, og vi kan gå ned til Black Market i næste episode og få solgt det og få tjekket det ud, hvordan det ser ud. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er henne. Det skal vi også lige undersøge. Men allerførst, så vil jeg lige vise en ting. Fordi mens vi var nede ved søen og over ved minen, så er der kommet en meget, meget, meget speciel ting her i donationsrummet. Donationsrummet. Okay, det sagde jeg meget mærkeligt. Donationsrummet. Og ved I, hvad det er? Nej. Det er et golden apple. Og jeg aner simpelthen ikke, hvordan folk de har fået sådan et. Det forstår jeg simpelthen ikke. Men jeg så også godt, at der var nogle andre, der havde sådan et. Og jeg ved bare ikke lige, hvordan man får det. Så det er også noget, jeg skal have spurgt Trine om. Der er en masse ting, jeg skal have spurgt Trine om. Men i hvert fald, jeg har fået et golden apple. Det skulle sgu da mega nice. Den ryger jeg faktisk ind i madkisten. Okay, her der kommer der steaks. Her der kan der være et golden apple. Men i hvert fald, det er super nice. Tusind tak til dig, der end har givet det her golden apple. Og ja, så ikke tusind tak til jer, som stod i baghold og nakkede mig. Jeg skal nok få hævn en dag. Det lover jeg mig selv, at jeg nok skal nakke en masse iron dudes. Så ja, husk at give videoen et like, hvis du godt kunne lide den. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.